Det er kun ca. 50 år siden, at Saudi-Arabien og andre lande i Mellemøsten officielt holdt op med at have slaver. Og den dag i dag er der stadig muslimske lande i Afrika, som stadig holder slaver, hvilket bliver begrundet og retfærdiggjort med islams hellige bøger, Koranen og haditterne. For kun et par år siden var der muslimske såkaldte terrorgrupper som Islamisk Stat og Boko Haram, som også tog seks slaver, som de retfærdiggjorde med Koranen og haditterne. Så lad os se, hvad der rent faktisk står i islams hellige skrifter. Her har vi Koranen, kapitel 23, vers 1-6, der står, I allers navn, den mest gavmilde og tilgivende, de rettroende er succesfulde. Det er dem, som beder den muslimske bønd med højtidelighed og fuldkommen underkastelse, og dem, som vender sig fra falskhed og ondskab, og dem, som betaler den muslimske skat, og dem, som værner om deres stødighed, bortset fra at have sex med deres koner og slaver, for så kan de ikke bebrejdes. Det udtryk, der bruges i Koranen, er dem, som din højre hånd besidder eller ejer. Det betyder slaver. Så her har vi altså en opbremsning af det, der gør en til en god muslim. Og en af tingene er, at man værner om sin dydighed og kun dyrker sex med sine koner og slaver. Her har vi Koranens kapitel 70, vers 29 og 30. Og der ser vi nøjagtigt det samme gå igen, hvor der står, og dem, som værner om deres dydighed, bortset fra at have sex med deres koner og slaver, for så kan de ikke bebrejdes. Her har vi Koranens kapitel 33, vers 50, hvor der står, Åh, profet Muhammed! Sandelig har vi gjort det tilladt for dig at have sex med dine kroner, som du har betalt medgift til, samt dine fanger og slaver, som alle har givet dig. Her har vi Koranens kapitel 4, vers 24, hvor der står, Det er forbudt at gifte dig eller have sex med gifte kvinder, med mindre de er fanger eller slaver. Her har vi en af de såkaldte haditter, som er historierne om Mohammeds liv, og det her er den samling af haditter, der hedder Sahih Muslim, som regnes for at være en af de mest troværdige kilder i islam, næst efter Koranen. I nummer 17, vers 41 står der, Det er tilladt at have sex med kvindelige fanger, efter du har sikret dig, at hun ikke er gravid. Hvis hun allerede har en ægte mand, så bliver ægteskabet annulleret, når hun er taget til fange. Og der fortsættes med en anekdote, som forklarer, hvorfor Koranens kapitel 4, vers 24 blev åbenbaret for muslimerne. Og der står, Ved slaget om Hanayn sendte Allahs profet Muhammed en her til Autas, hvor de mødte fjenden og kæmpede mod dem. Efter de havde vundet og taget fanger, undlod Mohammeds krigere at dyrke sex med deres fanger, fordi deres ægte mand var politeister eller vantro. Så sendte Allah den almægtige følgende åbenbaring til dem, nemlig Koranens kapitel 4, vers 24, som vi lige har læst. Det er forbudt at gifte dig eller have sex med gifte kvinder, med mindre de er fanger eller slaver. Her har vi en anden hadith fra Sahih Muslim, nummer 16, vers 159, og der står, En mand kom til Allahs budbringer og sagde, jeg har en slavepige, som bærer vand for os, og jeg dyrker sex med hende, men jeg vil ikke have, at hun bliver gravid. Muhammed sagde, du kan trække dig ud, før du får udløsning, hvis du vil, men hvad der er bestemt for hende, vil ske. Efter noget tid kom manden tilbage og sagde, pigen er blevet gravid, hvor til Muhammed svarede, jeg sagde til dig, at hvad der er bestemt for hende, vil ske. Her har vi en anden samling af haditter, der hedder Sahih al-Bukhari, og det her er nummer 86, vers 63, hvor der står, Profeten Muhammed sagde, hvis en kvindelig slave dyrker ulovlig sex, det vil sige med andre end hendes ejer, og hun er fundet skyldig, så skal hun piskes 50 gange, men hun skal ikke advares yderligere. Hvis hun gør det igen, så skal hun igen piskes 50 gange, men hun skal stadig ikke advares yderligere. Men hvis hun gør det en tredje gang, så skal hun sælges for enhver pris. Så her har vi altså en samling af vers fra både Koranen og de mest betroede haditter, altså fortællinger om profeten Mohammeds liv, som siger, at det er helt i orden, at muslimer holder sexslaver mig bekendt er der ikke noget som helst i islam, der har gjort, at det her er forældet. Saudi-Arabien og andre lande i Mellemøsten opgav kun slaveri og sexslaveri, fordi Storbritannien pressede dem til det for ca. 50 år siden. Kun 50 år siden, tænk lige over det, og mange af de sexslaver, som islamisk stat havde taget, blev solgt til Saudi-Arabien og andre rige lande i Mellemøsten. Så det foregår stadig, det er bare skjult nu. Som en lille afslutning vil jeg spille et lille videoklip, der blev optaget i Berlin for et par år siden. Det er en feministisk demonstration mod den amerikanske præsident Donald Trump, fordi han havde grænset på nogle damer, og det skulle han selvfølgelig ikke have gjort, og det er fint nok at holde en demonstration mod det. Men disse feminister i Berlin vælger at åbne deres demonstration med det muslimske Allahu Akbar, som betyder Allah er størst, hvilket bruges til flere ting primært til at indkalde muslimer til bøn. Mohammed selv brugte det også som et krigsråb, når han angreb landsbyer med civile og tog kvinder og børn som slaver, og vi har lige set, at han fuldt ud billigede, at de blev brugt som sexslaver. Det er ikke mærkeligt, at Vesteuropa er ved at falde fuldstændig fra hinanden, når venstrefløjens kvinder skaber sig på den her måde, og baner vejen for, at en totalitær krigsideologi kan overtage Europa.